Nikolaj, først og fremmest, hvis vi ser tilbage på weekendens kamp, spiller vi uafgjort 2-2 mod Silkeborg. Kan vi stå og være tilfredse med det her resultat? Ja, det synes jeg godt, vi kan. Altså, vi får udlignet lige til allersidst. Så skal man være tilfreds. Men jeg synes, vi spillede en rigtig god kamp, og efter første halvleg, så synes jeg, at vi skal være utilfredse med at være bagud med en. Altså, det var lidt mærkeligt at gå til halvleg og være nede med en, når man synes, man havde kørt dem rundt i hvert fald par 40 minutter ud af de 45. Og nu venter der altså endnu en af de modstandere, som vi måske ikke har fået svært ved. De sidste to gange, vi har været på udebane mod Vendsyssel, der har vi tabt. Hvad er det, vi skal gøre anderledes for at vinde den her gang? Vi skal lade være med at gå i de kontrafælder, vi har gået i deroppe før. Vendsyssel er et klogt hold med en klog træner. Har jo været god til at fange modstanderne. Så vi skal forhåbentlig være lige så kloge, som de er. Og så spil med hovedet og fortsætte takterne fra Silkeborg-kampen. Så tror jeg også, der ligger nogle point og venter til os. Ja, nu siger du selv, at vi skal fortsætte takterne. Hvad er det, vi kan bruge rent spillemæssigt fra den kamp, som vi skal tage med? Vores possession var rigtig god mod Silkeborg. Jeg tror, vi har bolden mere i hele kampen mod Silkeborg, end de to foregående til sammen nærmest. Altså, vi var gode på bolden og spillede rigtig fint offensiv fodbold. Og så lidt små justeringer defensivt, så ser det godt ud til på søndag. Og frem mod den her Silkeborg-kamp, som vi spillede i weekenden, der spillede I min 3-5-2-formation. Hvordan var det at finde sig til rette i forsvaret? Ja, det er lidt uvant. For forsvarsspillerne er det nok det sværeste. Altså offensivt, så er det lidt nemmere at have med at gøre. Man har ofte mulighed for at holde bolden gående i egne rækker. Og defensivt, så er det mange forsvarsspillere, som er skolet i en firebackkæde, som skal vende sig til at spille med trænet bagi. Så det er noget, der kræver lang tids øvelse at blive rigtig skarp defensivt i sådan en kæde. Og vi ligger i den her liga, som er ret tæt for tiden. Hvad betyder det, hvis vi kan gå ind og få 3 point mod Vendsyssel? Det betyder jo meget, som du selv siger, så er den rigtig tæt. Så 3 point kan flytte meget, både den ene og den anden vej. Hvis vi tager og Vendsyssel nummer 3, så ryger de langt væk. Plus at andre hold omkring os kan gå forbi eller gå længere væk. Så alle point betyder rigtig meget i den her række. Så vi skal gøre vores for at få nogen med hjem.